Ja, goddag, det er Åge Due fra Aarhus Charter. Ja, dag. Dags du. Nu skal du høre, jeg ringer til dig, fordi I jo havde bestilt en rejse til Korfu her i uge 28, men aldrig kom afsted. Det var, min kone blev alvorligt syg, ja. Ja, hvordan går det med hende? Det går den rigtige vej. Det lyder godt. Men nu skal du prøve at høre, vi kom fejlagtigt til at tilbagebetale hele beløbet på de 42.250 kroner. Ja, minus forsikringen. Ja, minus forsikringen. Ja. Men siden har vi på din vej ligget i en sag med hotellet, Konkaya Beach. Okay. Fordi de mente, at det var blevet afbestilt for sent. Så det gjorde vi ikke. Gennem vores græske advokat, Rodgers Andropov, der har vi kørt en sag, som vi nu desværre har tabt. Ved du hvad, nu skal du så det, vi hører. Jeg snakkede med hjerterne, og så siger jeg til jer klokkerent, hvor hurtigt skal det her gøres, for at ikke nogen kommer i klem. 24 timer inden, og I fik det at vide langt før en 24 timer siden. Ja, det som han har hævdet, det er, at det ikke er blevet afbestilt før et halvt døgn før. Det er ikke vores problem, for du kan jo gå ned og se, hvornår I er tabt. Altså, der er ikke noget med flyet. Heldigvis er der ikke noget med flyet, og vores avance, altså vi skal ikke tjene noget på det her. Nej. Men altså, jeg bliver altså nødt til at sende en regning på hotelovernatningerne. Det betaler jeg ikke, det kan jeg godt sige. Det drejer sig om 12.320 kroner. Taler jeg ikke med det, jeg fik, at de vige ned ved jer. Og dertil kommer advokat og retslige omkostninger på 9.300. Det er ikke mit problem. Altså, vi skal bare have dækket udgifterne. Vi skal ikke tjene på det. Det er ikke mit problem, når jeg får at vige ned ved jer. Jeg ringer, og I har fået både dokumentation for sygehus og det hele. Og den køber jeg ikke, den. Jamen, du kan vel godt være enig med mig i, at det ikke er rimeligt. Vi skal have udgifter på det her. Det er heller ikke rimeligt, når I siger noget til mig, så kommer I efterfølgende. Næste halvår efter. Jeg har arbejdet med den her sag i 4 måneder, og det sårer mig meget, det her. Jamen, det sårer sgu da meget endnu mere, at I begynder på sådan noget nu. Når I klokkerent siger til mig, Palle, det eneste, du kommer til at betale, det er forsikringssummen, og den er trukket fra på de penge. Altså, jeg bryder mig ikke meget om at skulle true dig, men jeg bliver nødt til at informere dig om, at jeg sender en regning til dig, som skal betales inden 8 dage. Og herefter får du prompte en rykker, og her snakker vi et rykkergebyr på 550 kroner plus 2% i renter. Og den her sag til min advokat, det kan jeg godt sige dig. Derefter så ryger du direkte til retslig inkasso, hvorefter du ryger Ribers. Jamen, det er heller ikke nok at vide. Det går til min advokat, det kan jeg godt sige dig. De 21 timer, jeg har brugt på den her sag, den får du meget billigt. 173 kroner per time, det er ren kostpris. Så altså, vi skal ikke tjene på sagen. Jamen, jeg køber ikke en sag, hvor I er utroværdige. Jeg er i København, jeg går lige ind i Ekstrabladet med en her i formiddag. Ekstrabladet? Tror du nu med Ekstrabladet? Det kan jeg godt finde på. Altså, når I er utroværdige på den måde, I fortæller mig, at bare vi afmelder 24 timer inden, får vi alle pengene tilbage, udover vi modregner din forsikring. Ja. Så kan den da ikke komme med sådan noget nu. Vi må lige vente. Oh, jeg kan ikke tage sådan noget her. Jeg bliver... Men jeg bliver ked af sådan noget. Fordi jeg har virkelig arbejdet med det her for at få det til at fungere for dig, og så skælder du mig ud og truer med Ekstrabladet. Men det er da ikke noget med ikke at fungere for mig, så skal I da ikke sige noget. Du er personligt nede på Aarhus Charter. Ja. Du truer mig med Rib, og du truer mig med det hele. Ja, men... Hvem er direktør for Aarhus Charter? Det er Peter. Og han fyrer mig, hvis ikke du betaler. Det er Peter. Det er to piger, der ejer Aarhus Charter. Ja, ja. Men det er Peter, der styrer dem. Og jeg beder om en af de direktører. Ham, der i virkeligheden styrer den her telefonsamtale. Ved du, hvem det er? Nej. Det er din søn, Jimmy. Min søn, Jimmy? Ja. Hold kæft. Det hedder Pelle Bo. Okay. Rigtigt. Ja. men jeg har det med mine børn. Altså, vi griner.